Jeg har fundet ud af, at Michael Skak i aften mødes med det øvrige personale fra Jabes på restauranten herinde. Og da vi gennem længere tid forgæves har forsøgt at få et interview, er det nu ved at være sidste chance, hvis jeg skal have ham i tale. Jeg har derfor tænkt mig at møde op til personalearrangementet, for at se, om vi kan få svar på nogle af vores spørgsmål. Jeg ved godt, jeg ikke er inviteret til den her middag, men jeg vil spørge dig omkring et par økonomiske forhold. Og noget af det, jeg vil spørge dig om, for eksempel, det er den Rumæniens tur, der er blevet krævet 252.000 kroner i løn i den måned, og der har været en mand med. Det er sådan noget, jeg vil spørge dig om. Jeg har absolut ingen problemer med at fortælle om mit arbejde og alle detaljer omkring økonomien. Jamen, så må du kunne forsvare den måde, du driver forretning på foran et kamera. Det er offentlig midler. Det er offentlige midler, og du må kunne svare på det. Jeg kan svare på hver en krone. Og det er godt, at I sætter fokus på, at skatteyderne ikke skal... de skal have krav på at vide krone for krone, hvad deres penge bliver brugt til. Og det har du fuldstændig ret i. Og det er fint. Hvorfor må og jeg så ikke stille dig spørgsmål omkring det? Fordi at jeg vil gerne stille spørgsmål på et savligt og et ordentligt dokumenteret grundlag. Men skulle vi så ikke lige tage 2 minutter nu, jamen, så det du fordi, kan sige det til et kamera i stedet for? Fordi, jeg vil da ikke stå i en overskrift, hvor der står sociale plattenslærer. Det ved jeg ikke er. Michael Skak vil altså ikke medvirke i et tv-interview, og jeg må ikke stille flere spørgsmål. Han siger, at han ikke er en social plattenslager, men hvis han virkelig kunne dokumentere, hvor alle de her penge de bliver af, så tror jeg også, at han ville gøre det.